don't pick me up, that's a start. Always popping, zan, yeah. My body hurts, can't stand. Restart system. Ayo. Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til den her video. I dag skal vi simpelthen spille noget Fortnite sammen med Mathias Bananfyr og Mac 164, tror jeg det hedder. Jeg er ikke helt sikker, I må ikke hænge mig op på det. Men vi skal simpelthen spille noget Fortnite, så vi tager bare lige et hurtigt game, vi vinder. Så ja, vi ses. Sådan der. Er det bare mig, eller ligner Iron Man ikke lidt Omen? Sådan er det godt. Er du inde på vejen, Mathias? Mhm. Ja, vi er alle på håben. Ja, jeg er også vejen nu. Hvor lander vi? Skal vi lande Stark, eller? Nej, vi lander Lazy. Okay. Renegade. Alright, lad os bare tage... Lazy. Har vi har brugt lidt til Lazy. Hvad laver du? Okay. Hvad laver vi? Jeg tror vi tager Lazy, jeg er ikke helt sikker. Nej, bare... Jeg kan ikke lade Lazy. Nej, så lander vi bare her. Ja, der kommer jeg over nu, så. Jeg ser to. En på det hus. Jeg prøver at lande her i det hvide. Hvis jeg kan få en god landing til det. Ja. Mathis. Hvis ham Ghost Rider ikke lander her. Mathis, jeg bliver til at lande sammen med dig. Ja. Så længe du ikke tager mine shotguns. Hey, jeg tager battle pass op, jeg ved ikke hvorfor. Åh, jeg er allerede knocked. Wow. Er de der boss? Jeg ved ikke, hvad der vil. Felix, vil du have en pump? Jeg tager kort. Hvad er det, hvad kom, lad os tage en bil. Tag lige mit kort. Oh! Tag lige min kort, dreng. Det kan vi ikke. Jeg er på vej. Det er bot! Jeg har taget det. Du rebooter, jeg holder vagt. Der kommer nogen. Hvorhenne? Du ved ikke. Fra det store hus. Der er nogen inde i det store hus. Pas på. Bagfra. Jeg er en match. Crack. Han dræbte sig selv. Ghost Rider her. Så jeg kommer nu. Jeg kommer, drenge! Vil du tage med reboot card? Ja, jeg er på vej her. Men opad! Der er folk med mig! Så skal vi da også bare lige reboot dig. Au, jeg vidste ikke, den stoppede med at virke. Hvad var det? Hvad er det, der hedder? Stark's jetpack? Bam. Der er en over 30 mand.
fik den henter mig. det tror jeg ikke lige forløbig. Jo, nu gør han i hvert fald. I en ny bil. Jeg er nu 40. 39. Der er ikke meget slik. Jeg må tykke. Rest. Skynd dig. Der er ikke nogen, der lægger mærke til noget. Na. La la la. Nu smutter vi. Godt. Ja, kom. Okay. Ses. Vi skal have noget sort springs. Okay, så vi tager stakken ind, præcis. Nej, vi tager retail. Nej, ikke retail. Og det er lige lov. Det er risky. Man kan ikke reboot i Risky. Det er godt! Okay, vi tager Stark. Til Stark! I kan tage en Rift til Stark. Der her, ja. Bare blive siddende i bilen, okay? Alec? Ja? Nu skal du bare så løje. Du ved nok, gør du det der, som vi havde aftalt? Ja. Hvad var det? Det var noget med et kamera. Vi skulle der om 2 minutter og hente mor, hvis du skal med. Det er kun noget at give. Hvad så med et kamera? Mange gange kommer. Det er filmen. Hvis du gider, så kig på køkkenet på varmt snak. Åh, du er langt væk. Jeg har en fisk. Felix, du kan prøve at gå over og reboot mig. Nej, det er for risikabelt. Felix, kom lige over til mig. Jeg spiser. Oh. Wait, what? Kom lige herover. Hvor meget? Det var meget. Jeg har også fået det lidt op. Hvad? Jeg har lige om lidt, Felix. Det er klart. Jeg kommer med min Lamborghini og henter dig. Fanden må også lige irriterende, at man bare lige rebooter den ene. Prøver man lige at få noget bedre loot, dør man. Så er der disco! Det er slet ikke dumt ud. Jo, det gør det faktisk. Nå, jeg tror bare, vi snakker om det der tit. Nå jo, den der gedder der, jo den ser dumme. Så det der, hvor en button siger. Nej, det der. Så det der, hvor der en, der siger. Altså en bot, en der bot. Ja, stop! Nej! Så kan jeg høre dig. Ja, det kan de så også lige, når man vil. Min blå pump, der ligger derovre. Dips. Nej, Felix, jeg har dipset den. Felix, giv mig den. Du kan da være glad for, at du blev rebootet. Okay, jeg er bare glad for, at jeg blev rebootet. Det er det. Ja. Der er en. Du kan få en grøn her. Der er en herovre. Nå, ved du hvad? Jeg kan bare gå ind og loot her. Ja, ja. Stark. Industries. Nu er det Stark Ris. Nej. Stark Industries. Stark Industries.
Ja, det var det, jeg sagde. Var det dig, der spillede pingpong? Det ved jeg ikke, var det? Ha. Det er mig. Er det dig? Du har brug for en mini. Mig? Ja. Jeg har brug for en masse ting. Jeg har også brug for mange ting, men det er ikke ens betydende med, at jeg får det. Jeg har brug for mig. Jeg har brug for 5 milliarder. Jeg har brug for 5 milliarder V-Bucks. Sådan der var man. Mami, åbne op, herr Nipper. Hvordan bevar det vipper? Du skal tænke på, den video blev sat ud i offentligheden. Habba mi bubni. Ej, det er bare sjovt. Nej. Kender I det der, når... Ja, lige meget. Når folk, de har lavet lidt i buks. Ej. Der er blå pump. Det er alle. Til mami. Nej. Ikke til mig. Ikke til mami. Må mami ikke få? Det er mami. Mamma mia. Mamma mia, pizzeria, vugge. Man kan høre, hvad jeg sparer til. Sparer til VR's headset. Luksus. Mamma mia, pizzeria, vugge, gaga. Var det en rigtig gris? Nej, det var en rigtig gris. Det var en skris. Nej, det var bare dig. Come on. Jo. Pips for, hvad den nu der hedder, den der legendary pistol. Hvad tjent? Nogle af jer, der har sniperskud? Nej. Felix, jeg er sikker på, du har. Lama! Der er jo sikkert nogen. Er der en lama? Ja, jeg har spottet en. Spottede du virkelig en lammer? Hvad? Hvordan dør du? Ja. Er der folk? Alec. Fall damage. Felix, jeg tager bare lagmanen, så kommer jeg ikke. Jeg tager lagmanen, og så splitter jeg op til at bage, når det er, jeg kommer tilbage. Jeg har ikke noget match! Nej, jeg kommer også nu til dig nu. Felix, det var med løb. Du dør! Felix, tag riften op til ham! Det kan jeg ikke nå. Lad være med ham. Felix. Der er en lige derovre. Der er en der. Lykkeligt. Du kan ikke nå det, Felix, tror jeg. Du skal virkelig skynde dig nu, så. Felix, jeg er på 8. Jeg er 6, 4. What a save. Skal jeg danse? Der er ingen, der er fight dernede. Nej, kommer nu. Cracked! Hey, en ramt af den. Er der nogen af jer, der har brug for match, eller det er ikke fordi, jeg lige har taget en lame eller noget? Jeg tror godt, Felix kan bruge nogle match. Jeg kan sagtens. Hvorfor brugte han ikke sin gun? Bot. Står du og siger mig en bot? Nej, det var til ham, der er dræbt. Hvad bygger du mest af, Felix? Alt. Alt for godt til intet. Ej, det er nok stil. Skal du have noget? Alec, skal du have nogle mats? Full damage gør jeg. Jeg kommer. Igen? Jeg er res. Jeg prøver at komme ind i mit portafort. Alec, når du er wrestle. Tak.
Men pap, så slid dem her. Felix, vil du have nogle mats? Ja tak. Så skal jeg skrive bare lige over det her med nu, hvis der er en derinde. Det var det så ikke. Nå, jeg tror der er en oppe i den høje. Og vi skal ind i zonen, dreng. Mathis, det er rigeligt. Jeg prøver ikke mere. Dreng, vi skal ind i zonen. Du får lige... Alex, skal du have noget? Nej, jeg skal ind i zonen. Ja, det vil jeg også gerne. Husk ikke noget med Fall Damage mere. Nej, men jeg tager det der med lille kamp. Hvad sagde du, Felix? Ikke noget. Sagde du lige, du havde en lille pump? Jeg fik ikke skidt den grønne lige om. Det lyder lidt underligt, ikke? At folk bare smider pumps. Shield, og er der shield? Folk. Det har vi godt. Du bot mig! Hello, my friend. Helt sjovt. Jeg tager kælet! Har du set, hvor han smider? Jeg ser i hvert fald en. En død. Hvorhenne? Derovre. Åh, jeg skal ned! Stop! Jeg skal lige fiske noget healing op. Var det noget, var det der? Er det? Make it! Du må gerne tage det. Yes, sir. Her er Alexander. To sek, jeg skulle lige komme nogle mats. Jeg har ingen mats. Det er også tre mod én person. Er det? Ja. Har du fundet ham? Nej, skud bare. Lad os bare campe, indtil han kommer. Det er det klamt. Nej! Ja, okay. Campe den her. Ser ham! Tror jeg. Nej, ser ham. Åh, det var min egen skygge. Er det ham? Ja! Han er deroppe! Ser ham. Spray ham! Ram 22. Kom, vi pusher. Han prøver at læse mig for at se, hvordan han er klar. Vent, lad være. Ikke rush, dreng. Jo, han har ramt 35. Han healer. Ja, jeg har også ramt ham 22. 22. Han må være low, siden han er hvid. Ram 25. Jeg er level 7 i battle pass. Oh nej. I'm dead. Spray, hurtigt! Åh, ram 33! Hvid! Hvad laver du? Han står bare og pumper mig op i hovedet, altså. Hvor er han? Han er oppe, han er ramt 36 hvid. Alec, kan du rest? Vi fælder den hovedet. Let's go, dreng. Sådan. Jo, tusind tak, fordi I så med i den her video. Hvis I kunne lige være i se, hvor man må gerne subscribe. Smid et like, og vi ses næste gang.